Så siger jeg velkommen til serien om Midtjysk Efterskole, som er gået i stykker. Og vi skal nu ind og se på nogle spændende arkeologiske fund, som man har gjort sig her på skolen i de seneste dage. Bent, hvad er det, du har fundet her? Det kan ikke helt bekræftes endnu. Er et menneske? Ja, det tror vi. Hvem? Ja, vi er ikke helt sikre, men du kan se, at armen forbundet til skulderen med metalskruen. Så vi tror, det er Arnold Schwarzenegger fra filmen Terminator. Jeg vil rigtig gerne vise dig noget meget interessant. Ja, så du kan se Martha. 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 Hvem er Martha? Det er Martha. Hvor har du fundet Martha? Jeg har fundet Martha lige herovre i hjørnet. Lige her? Lige herovre i hjørnet. Hvad er Martha for noget? Hvad er det? Martha er en muldvarp. Det var jo fuglene, som fandt Martha. Og Bent, hvad var det for en fugl? Det var Søren. Søren Spætte. Nej, Søren Langben. Hvad er det for en af dem? Det her, det er Søren. Det er Søren. Det er Søren. Og da skolen er ødelagt, så er der op til flere elever, som har det rigtig hårdt lige nu. En af dem står herovre, det er elev nummer 127. Elev nummer 127. Hvordan har du det? Vi har det godt herude på skolen. Vi har det lidt varmt. Koldt. Koldt. Får I noget at spise? Ja, det går snelt. Vi får noget forskelligt. Creme fraiche. Ja. 18%. Det smager sgu godt. Oven på lige sådan en gryde her. Det her, det er chicken. Det er chicken. Ja. Det er chicken. Hvor tit spiser I creme fraiche? Vi spiser det hver gang, vi spiser vitaminpiller. Og det gør vi, det er hver tirsdag. Ja. Ja, vi deler. Den her uge, det er mig, der har et toiletpapir. Så næste uge, så er det Søren. Så er det Søren. Det er ved at være nattetide, så vi går lige hen og vækker elev nummer 127. Hvad fanden, Kim? Er det ikke koldt som sove herude under åben himmel? Jamen, vi har prøvet nogle forskellige ting herude. Vi har prøvet at skrue op for radiator. Ja, men virker den? Det er som man ser det. Hvad skal der igen med? Skolen der ligger i ruiner. Prøv at se alt det lort, man har smidt ud i løbet af det seneste. Det er fuldstændig fyldt med asbest det hele. Og svamp. Der er svamp overalt. Hvad skal der igen med? Tillykke med de 50 år.